Du blev ringet op efter et stykke tid af politiet. Ja, der gik cirka 1,5 måned efter ulykken, blev jeg ringet op og fik forelagt, at det var en drabsag. Og det eneste, de var interesseret i, det var om med kvinden. Det var det eneste, de spurgte om. Og jeg forklarede dem, at jeg løb ud af lastbilen og løb hen forbi hende og registrerede, at der lå nogle ben. Og løb hen og tog pulsen. Og det eneste, de spurgte om, det var, om der var puls eller ikke puls. Du nævnte, at der lå en bylt. Ja, jeg nævnte, at det eneste måde, jeg havde registreret på, det var, at der lå en bylt, og der var 2 ben. Havde benene været pakket ind, så havde jeg slet ikke registreret det. Men du nævnte, at hun var pakket ind. Ja, jeg nævnte, at hun var pakket ind, altså der var en bylt, og der var kun 2 ben, der stak ud. Og det var den eneste grund til, at jeg registrerede det på vejen. Hvilke spørgsmål stillede kriminalbetjenten til det, at hun var pakket ind? Ingen spørgsmål. Der blev kun stillet et spørgsmål, var der puls, eller var der ikke puls? Det var det eneste, jeg spurgte om. Hvad tænkte du egentlig over det? Eller om det? Jeg synes, det var meget mærkeligt, at det var en drabsag.